broccoli-stok, der er skrællet og revet. Nå, okay, det er bare broccoli-stok, ja. Ja. Er det ikke godt? De er bare gode. Stok på broccoli. Kom ikke op igen. Jeg vil se det. Jeg vil Nej, den er sådan over i den der blomkålsmag. Ja. Blomst til konen. Sej. Bare spis det hele, eller? Selvom.